gjorde det vel ikke deres hustru unødigt bekymret? Jeg sagde ikke noget. Men min hustru kender mig for godt. Se, vi er ud! De fortjener at vide, hvad der foregår. Ja, men nu er det ikke vores beslutning, er sekundløjtnant. Vi bliver nok de første til at møde dem. Hun skal jo være de første. Jeg værner om de mænd med alt, hvad jeg har. Men jeg er ikke sådan agenten væk, mens krigen fortsætter. Skyd! Kom nu! Hanser! De ved, hvordan det fungerer. En ordre er en ordre.